Og hans leg er med på banen og holder sig klar. Anna har forseret femmeren uden fejl. Og fejlfri på 6AB. Og også på vandgraven. Og det er fejlfri på 8'eren. Og 0 fejl for Anna Carvel på 12'eren. Og Anna og Carvel fejlfri gennem denne lange bane i tiden 173,79. Og så kan vi oplyse, at der inden omspringningen